jeg var udsendt som jordmor på Sri Lanka, og der blev jeg udsendt i december 2000, og så kom jeg hjem 9 måneder efter, i 2001. Jamen det bedste, det var jo at få en oplevelse, som jeg kunne bruge, og synes, at det faglighed, jeg havde med mig, det kunne jeg bruge på en interessant måde. Og det var rigtig dejligt at møde en masse spændende og søde mennesker. Det hårdeste, det var selvfølgelig, hvis der var bombeangreb eller noget. Det var der simpelthen? Ja, det var der også. Heldigvis ikke så tit, så havde vi sådan et beskyttelsesrum, vi kunne skynde os at løbe i. Og så var det selvfølgelig også hårdt at savne. Jamen det var der helt sikkert ikke nogen, jeg havde noget med at gøre. Og det er jo selvfølgelig, fordi jeg sidder som jordmor. Eller det vil sige, der var nogle kvinder, der gik med nogle børn, som var døde inde i maven. Og det kan der selvfølgelig være mange grunde til, fordi at ting gjorde, at de ikke kunne kontrolleres lige så meget, som man nu gør herhjemme. Jamen jeg havde egentlig altid tænkt, det kunne være rigtig, rigtig spændende. Og så da jeg blev færdig som jordmor, så er det sådan, at Levende Grænser kræver, at man har arbejdet i sit fag i minimum 2 år. Så tænkte jeg, at nu var det tid, og så det ville jeg gerne prøve. Så det var sådan lidt spænding at prøve at bruge mit fag på en anden måde, end man lige kommer til herhjemme. Så det var det, men jeg kunne ikke vide, hvor jeg kom hen. Det man ved med Levende Grænser, det er, at enten er man i en krigszone, eller også er man et sted i verden, hvor der er en eller anden epidemi, som har lammet sundhedssystemet. Altså, i teorien ja, men det kan jeg sagtens nu her sige. Men umiddelbart så synes jeg, det kunne have været spændende at komme afsted igen, ja. Der er mange, der gør det. Der er mange, der tager afsted igen, fordi man lærer jo også en masse af at være ude, og den erfaring, man har fået et sted, den kan man bruge et andet sted. Så man bliver nok lidt en type, og så nogle typer, som også vi synes, det er spændende at arbejde på den måde selv. Det er de. Jeg vil kun udtale mig om, hvordan det var på Sri Lanka. Men så nogle, der er jo ikke i sygehus, man har, for eksempel på Sri Lanka, hvor der var, det er jo ligesom bare sådan nogle betonrum, hvor der kunne sagtens være 3 fødsler i gang inde i samme rum, og var der ikke plads på de 2 lejre, der var der, jamen, så lå den sidst på gulvet. Og de handsker, som vi kalder indgangshandsker, de bliver vasket, og så kommer der sådan noget talkomagt på igen, og så er de klar til næste gang. For eksempel sådan noget som engangsnåle, når vi snakker babyer, så bruger vi jo, det gør man jo altid i det danske sundhedssystem, vi bruger engangsnåle til at give injektioner og sådan noget. Og små babyer, nyfødte babyer, der bliver stukket med nåle, de er jo helt tynde og fine. Ja. Og de nåle havde de også på Sri Lanka, de blev bare genbrugt, så de blev vasket og rengjort, og så blev de genbrugt, så det vil sige, at de var sådan så sløve. Og da jeg var derude i 2000 og 2001, der havde de, jeg tror, de nåle, vi brugte på det tidspunkt, de var 3-4 år gamle. Og så nogle, der kun skal bruges 1 gang, de bliver meget hurtigt sløve, så det kan nok regne ud, at det var ikke særlig sjovt at blive stukket med sådan en nål. Man melder sig selv frivilligt, og så kommer man på sådan noget, der hedder tropemedicinsk kursus på universitetet. Og når man har gennemført det, så er man ligesom klar til at komme ud i Levende Grænser. Og så venter man simpelthen bare på, at der er et projekt, der mangler den profil. Så i mit tilfælde var en jordmorprofil. Altså, Levende Grænser, det er nok dem, der giver mindst. Altså, man skal ikke tage derud og tro, man tjener penge. Jeg tror på det tidspunkt, jeg er derude, der tjente jeg 5.000 kroner om måneden. Og af det, der skulle jeg jo betale min egen kost og logi og sådan noget. Så jeg havde ikke, man tjener ikke ret mange penge. Det var jo på den måde, at jeg underviste, der var sådan 3 grupper af sundhedspersonale. Og den underviste jeg sådan, at de ligesom lærte, hvad det var, de skulle undersøge de kvinder, der kom i de her sundhedsklinikker, som vi tog ud til. Og den underviste jeg sådan, at de
ligesom lærte, hvad det var, de skulle undersøge, de kvinder, der kom i de her sundhedsklinikker, som vi tog ud til. Hver dag tog jeg ud til nogle sundhedsklinikker, og der kunne komme alt fra 20 gravide til 200 gravide. Og de skulle undersøges, ligesom når man går til jordmor herhjemme. Der var ikke mulighed for at sende dem til nogle ekstra undersøgelser. Vi kunne hjælpe dem så godt vi kunne, at man der. Og så kunne man ikke gøre andet, fordi lige i det område, hvor jeg var, der var der faktisk ikke så til nogen. Der var, altså på grund af krigen, var der rigtig mange ting, som var blevet indlagt. Og det synes jeg, for det første er det frivilligt, og folk, mange læger, der tager ud, de tager ud i sådan 3 måneders projekter, eller halvårige projekter og sådan noget. Jeg tror ikke på, det er det, der gør den store forskel.